En ultralydsscanner er et smart redskab, som blandt andre kiropraktorer kan bruge til at stille en diagnose med. Så i den her video tager vi en simpel gennemgang af, hvordan det fungerer, hvad det er, man ser efter, og hvad det kan have betydning for patienten, som bliver undersøgt. Ultralydsscanning kan bruges rigtig mange steder i kroppen til mange forskellige formål. I den her video skal vi se på det muskuloskeletale område, hvor man fokuserer på muskler og sener, led og ledbånd, slimsække, nerver og knogler. Inden for diagnostik er der forskellige teknologier, som man kan bruge til at undersøge folk med, og de har alle sammen hver deres fordele og ulemper. Ultralyd er relativt simpel og hurtig at bruge, har ikke nogen kendte bivirkninger, og det giver mulighed for at lave en liveoptagelse af det, man undersøger, hvor man også kan få patienten til at bevæge sig samtidig. For at lære at lave ultralydsscanninger kræver det noget efteruddannelse, og for at blive rigtig god til det kræver det en masse træning. Årsagen til det er, at kvaliteten af en ultralydsscanning er afhængig af den person, som laver den, fordi man både skal kunne udføre selve håndværket, så man rent faktisk kan se det, man gerne vil undersøge, og man så også skal kunne forstå og tolke de billeder, man ser. Så uden at det skal blive alt for teknisk, så fungerer ultralyd på den måde, at maskinen sender lydbølger ind i kroppen, som bliver reflekteret tilbage på forskellige måder af forskelligt væv og lavet om til et billede på en skærm. Kiropraktorer, som laver ultralydsscanninger, vil ofte bruge det til patienter med symptomer i arme eller ben, f.eks. til længerevarende overbelastninger eller akutte sportsskader. Når man undersøger en patient med ultralyd, så ser man i bund og grund efter, om tingene har den placering, farve, form og struktur, som man forventer. Man kan også bruge det, der hedder en Dopplerfunktion, til at se, om der er øget blodgennemstrømning i vævet som tegn på inflammation. Når man lige umiddelbart kigger på sådan en scanning, kan det være lidt forvirrende at finde ud af, hvad det er, man ser. Og det er her, at viden om kroppens anatomi kommer i spil. For eksempel så ligger den ene bicepssene i en fordybning langs overarmsknoglen, så hvis man gerne vil undersøge den, skal man selvfølgelig vide, at det er her, den er, og at hvis man placerer scanneren på tværs af armen, så kan det se sådan her ud på skærmen. Med ultralyd kan man blandt andet se væskeansamlinger, forkalkninger, inflammation og hævelser, og det kan hjælpe med at stille diagnoser, som du kan se nogle eksempler på her. Men det skal siges, at en ultralydsscanning ikke altid er nødvendig, bare fordi patienten har ondt. Så hvorvidt man laver en scanning afhænger af patientens historie, symptomer og de øvrige undersøgelser. Som altid skal man huske, at man ikke kan se smerter på nogen form for scanning, så det er vigtigt, at det man ser også godt kan passe med de symptomer, som patienten har. Hos kiropraktoren kan en ultralydsscanning være en hjælp til at udelukke eller vurdere omfanget af en skade eller sygdom, vise og forklare patienten, hvad problemet er eller ikke er, og vurdere videre behandling, justering af aktivitet og træning eller videre henvisning i de tilfælde, hvor en blokade eller en operation måske kunne komme på tale.